Meditation handler om at være i nuet. Det handler om at give slip på alt andet, at slappe af og finde tilbage til sig selv. Mærk al den fred og ro, der sænker sig ind over dig. Mærk, hvordan du kan tømme hovedet for tanker. Glemme planerne for i morgen og indtrykkene fra i går. DVD'en Meditation indeholder en guided meditation. Samtidig introducerer DVD'en meditativ yoga, hvor man fokuserer på afslapning, åndedræt og bevidsthed. Meditativ yoga gør dig bevidst om din indre verden af tanker og følelser, og du mærker dig selv gennem din krop. Instruktøren på DVD'en Meditation er Britt Søndergaard, der har dyrket meditation og yoga i over 20 år. Hun har studeret flere yogagrene med forskellige mestre og har taget 3 uddannelser inden for yoga og meditation i Indien og USA. Når du dyrker meditation, vil du øge dit velvære, du vil lære at kunne slappe af, og du vil vende tilbage til dig selv og få en pause i din travle hverdag, hvor du kan lade op og komme tilbage med fornyet energi og større fokus på det, du gør. Siden 1995 har Britt Søndergaard undervist i yoga og meditation, og i dag arbejder hun flere steder i og omkring København. Hun har skrevet flere bøger, og hvert år arrangerer hun yogarejser til Indien for sine elever. Med baggrund i sin erfaring har Britt Søndergaard udviklet meditativ yoga. Programmet er designet som en langsom serie af dybe yogastillinger, hvor man lærer at vende opmærksomheden indad, så man bliver bragt tilbage til sig selv og ens naturlige tilstand af balance. DVD'en Meditation er din guide til balance med meditativ yoga.